Det er en helt almindelig sommerdag ved Arnesi-søen. En helt almindelig formiddag med masser af cykler. Stier er der masser af, så unge, gamle, tykke og tynde griber deres cykel og tager turen hen til og måske rundt om Europas reneste sø. Nogle bor her fast, de fleste er turister. Mange har deres egen cykel med, endnu flere lejer en cykel, og du kan leje alt fra børnecykler til racercykler. Stisystemet er godt, og du kan køre langs Arnesi-søen og bare nyde udsigten. Du kan også køre opad i timevis, hvis temperamentet er til det. Selv Tour de France-rytterne har været her før, så udfordringer skulle der være nok af. Det er der faktisk også udfordringer. Nogle bjerge kan sagtens nås på cykel på en formiddag, andre kræver en lille tur i bil først. Biler er her selvfølgelig også, men de behandler cyklisterne pænt, og beskeden er klar. Cyklisterne får plads i Arnesi. Col de Forclaz er ikke så lang, 8 km for at være helt præcis. Til gengæld når stigningsprocenten helt op på 15-16 stykker undervejs. Col de l'Echaux er nærmeste bjerg. Det er lidt længere end Forclaz, men til gengæld ikke stejlere end alle kan være med. Stigningsprocenten når aldrig over 6. Byen Le Grand Bonan er knudepunktet, hvis formen skal testes på lidt længere ture. Col de la Colombière, Col de Ravis og Col de la Crafra er bjerge, som selv Tour de France-ryttere kender. Paragliding giver et sug i maven. Alligevel er cykling den mest brugte fritidsbeskæftigelse, når man holder sommerferie i Alperne. Hvis du synes, det kunne være en spændende udfordring, så er turen rundt om Arnesi-søen 40 km lang, og der er en højdeforskel på 500 meter undervejs. Udfordringerne findes selvfølgelig både større og mindre end det. Mulighederne er uendelige. Hvis du lejer din cykel hos en af cykelhandlerne, får du en hjelm med, og du behøver ikke tænke på så meget andet. Hvis du har din egen cykel med hjemmefra, bør du overveje, om du har brug for en gearing, der passer til bjergene. De fleste motionister vil nok bruge for nogle gear, som de aldrig vil bruge i Danmark. Smukt er det alle steder. Alperne er bare det bedste sted at cykle, og Arnesi-søen slår det meste.